Jeg giver sige det. Nej. Men du kan ikke komme til det for helvede, det er oven på tagtrappen. Prøv lige at komme op og kigge. Det er direkte på tagtrappen. Ja, du kan ikke komme ind under. Det er under tagtrappen. Hvordan fanden kan det ryge sådan der? Det går ikke. Hvad laver I? Ja. Enig. Det der. Det er inde i... Det er stuerne, ikke? Jo. Det er det, der sker, når man skal brænde vips af. Så sætter man ild i det hele. Får vi sådan nogle gode billeder her til hjemmevideo. Skal jeg sige, hvad hedder det? Ude af hjemme. Du så svært billeder her. Ja, årets sommer. Prøv at se, hvordan det ryger. Årets sommerbillede. Fordi... Alle andre er inde i. Nej, vi siger du ikke. Skal vi ringe efter brandvæsenet? Nej. Det kan da blive enden på det. Vil det være pinligt? Jeg vil sige, at nu er det ikke dog længere. Nej. Der røg ind i garagen nu. Hvis de har fået fat i nu endnu, når det brænder under taget, så står huset i flammer. Ja, det gør det. Det går ikke ret lang tid. Det skal også aflige væk, det er bra. Rolig nu. Så galt er det jo heller ikke. Nej, det kan jeg se. Det er nok bare bilklubben, der går ind i. Helt ærligt, jeg ringer 114 nu. Nej. Jo. Nu har jeg ikke en skid. Ja, det er